Og hos os her i Godmorgen Danmark, der skal det handle om den unge mand, der stod bag terrorangrebet i København tilbage i 2015. Det terrorangreb, som jeg også er kendt på angrebet i Krudttønden, det var Omar el-Hussein, som jo på 22 år begik det her. Og det, man kan læse om i en ny bog, som Aydan Soei har skrevet, det er, at Omar faktisk var i kommunens søgelys allerede.